Ja, goddag. Jeg hedder Bagge, og jeg ville bare sige, at jeres onkel, Kasper Kristoffer, og jeres onkel Kennedy, han glæder sig helt vildt til at komme. Husk eller, det er jo onkel Bagge, jo. Ja, I skal jo bare glæde jer, fordi at I skal jo hygge jer. I skal jo have onkel Kenneths Bagge, og I skal spille sikkert jo. Måske Matador, eller hvad hedder det andet, vi plejer at spille landmandsspil. Ja, det er også sjovt. Men I skal i hvert fald glæde jer, fordi jeg ved, at jeres onkel har glæde vildt. Men kan I have det godt, så ses vi jo lørdag til morgenmad. Altså, jeg er onkel Barry, så jeg kommer snart ved.